aften! God aften, folkens. Vi vil starte med at give et shout-out til Daniel Lishøj. Ja. Han er virkelig en fantastisk blogger. Og han har sikkert også en helt igennem fantastisk personlighed. Og han lager mit billede. Ja. Han er så dejlig! I skal gå ud og tjekke hans blog ind på www.danielishøj.dk. Vi linker den. Ja, vi linker den. Ja, okay. Så, vil du starte? Ja, okay. Jeg vil sige slag af spurgt. Hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke. Du går på min skole. Nå. Dan har spurgt. Dårdyr eller måge? Jeg er ikke til dyr. Det er Ja. Sødt spørgsmål. Videre. Jessica Jensen. Hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke. Jeg ved ikke, om du er. Michelle Christensen. Er I Beliebers? Nej. Ja. Er jeg sød? Ja, du er rigtig sød. Du kender hende, ikke? Hvor kender I hinanden fra? Emina Mamudovic. Emina! Hvad er jeres yndlingsfrugt? Jeg har et melon. Simone Lund Hansen. Hvad er jeres mening om mig? Lol. Du er sød, Lol. og så er du rigtig smuk. Du er sød, og du er smuk, og du er min sidemarker. Og jeg elsker dig rigtig højt, Simone. Hvad kan I bedst lide ved jer selv? Det er stadig Simone. Hvad kan I bedst lide ved jer selv? Mine øjenbryn, de er fucking nice. Ja. Hvad er det bedste ved jeres venskab? At vi aldrig nogensinde bliver uvenner, egentlig. Ja. Vi har aldrig nogensinde været Vi er uvenner. snart 9 måneders dag, og vi har ikke været uvenner. Jeg er stolt. Hvad kan I bedst lide ved hinanden? Hendes personlighed. Min personlighed. Eller hendes sangstemme. Wow. Wow. Katja Petersen. Hvad er jeres yndlingsfarve? Sort, blå og rød. Rød eller blå eller... Ja. Hvad er jeres livret? Det er sushi. Jeg har ikke nogen. Hvor høj er I? 1,62 cirka. 51? Nej, jeg er 1,75. Cirka 75. Skiffe eller... Nej. Drenge med brune eller blå øjne? Jeg er Begge. ligeglad. Jeg er ligeglad. Bare han er dejlig. Skiffe eller badeferie? Badeferie. Badeferie. Daniel Hedensted. Hedensted. Sort eller brunt hår? Grim smiley. Begge. Jeg er sådan lidt ligeglad. Jeg er stadig ligeglad med udseende. Og så ham der Gustav Røddik, eller hvad han hedder? Gustav Røddik. Gustav eller Gustav? Gustav. Jeg vælger en tredje. Jeg vælger Daniel. Altså ikke Daniel. Daniel Lishøj. Ja. Elsker ham. Jack Stroud. Vil du male en kat pink for 1000 kroner? Jeg er imod dyremishandling, så nej. Tak. Det vil jeg sgu ikke. Vil du slå en lama for 20 kroner? Ej, tak. Sara Vinebo. Hvem er jeres bedste ven? Jeg har ikke rigtig nogen. Jeg har heller ikke nogen. Bestemt. Så. Jeg har mange gode venner. Rigtig gode venner. Men jeg har ikke en bedste ven. Og så er der ham der Daniel Hedensted. Vil du låne mig 200 kroner? Endnu en grim smiley. Nej, vi vil ikke låne dig nogen penge. Selvom, det gider vi ikke. Selvom min punkt er et eller andet sted, der har jeg mange penge. Jack Stroud igen. Vil du skide på en gris, der spiller Tetris for 100 kroner, hvis den var døende af kræft? Nej. Det er sgu ikke bare, det er synd. Jeg er stadig imod dyrplageri. Vil du spise en blendet nærpik, der lige havde været nede i et glas med forrådne hvidløg for 100.000 kroner? Et fucking klamt spørgsmål, Jack. Jack, du skal til at få dig en fritid. Hvad synes I om mig? Jamen, Jack? Jack, du er fucking mærkelig. Jack, du er... Kan ikke lide dig. Okay, jeg synes, du er rigtig sød, og så er det også rigtig sjov at være sammen med. Ja, du er rigtig... Og hold lækker, ikke? Og så savner jeg dig faktisk også. Og en måned siden, vi har set hinanden, mand. Og så Anton Renholdt spurgt, er jeg en sød mis? Kender dig ikke. Du er en rigtig sød mis. Rasmus Bak Johansen. Ikke nu. Er jeg sød? Ja, du er sød. Kender dig. Lækker. Jeg har ikke set dig. Fræk. Det ved jeg ikke. Sexet. Det ved jeg heller ikke. Grim. Pas.
Dum? Nej. Hvad synes du om mig? Du er rigtig sød at snakke med. Jeg har ikke snakket med dig så meget, men du er sød. Du virker sød. Så har Jonas Højhold spurgt, sorte eller hvide strømper? Jeg holder mig til min Hello Kitty strømper. Jeg holder mig til blomstrede strømper. Kasper og Krause. Krause. Hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke. Det gør jeg heller ikke. Og så har Nicole Lassen spurgt, har I nogensinde løjet med jeres alder? Nej. Lina er inde på 13. Ja. Nej, jeg har aldrig nogensinde løjet med min alder. Hvad er vigtigst, hvis det skulle være en af tingene ved en dreng? God mave, sødt smil eller perfekt højde? Sødt smil. Ja, sødt smil og perfekt højde. Hvad gør jeg til fan? Hvor meget skal det til? Altså, Daniel Lishøj, mand. Ja. Nada. Skal noget til. Der skal bare ham til. Han er dejlig. Eller Justin Bieber. Hans stemme. One Direction. One Direction. Når jeg ligger i sol om sommeren, er det så for at nyde solen? Eller for få hvad? Er det for at nyde solen, eller for at få sol? For at blive brun. Begge dele. Vans eller Converse? Begge. Så har Oliver Brock. Oliver Brock. Hvad synes I om mig? Du er pisseirriterende. Kender jeg ikke. Han der ringede til mig i går. Og så blev han tøse fornærmet. Sikkert flink nok. Ja, det var de spørgsmål, vi havde fået. Vi havde også fået nogle flere, men de kom efter, at de kom i dag. Jo, Pelle spurgte, hvad synes jeg om mig? Pelle, du er en rigtig køn dreng. Ja, du er rigtig køn, og jeg snakker ikke så meget sammen med dig mere, som jeg engang gjorde. Men du er rigtig køn, og du er sikkert også meget sød, og du bliver. Det er en god ting. Nå, vi ses. Ha' en god aften. Farvel. Ha' en fortsat god weekend. Og gå ind og læs Daniel Ishøjs blog. Ja, www.danielishøj.dk. Vi linker den. Gå ind og like hans fanside. Ja. På Facebook. Gå ind og abonner på ham. Og gå ind og follow ham på Fornspring, Daniel Lishøj 1. Eller, det er faktisk det er ikke høj, det er høj. Ja, fordi... Det skriver vi også. Har han Instagram? Ja. Han er? Det ved jeg ikke. Jo, det har han. Follow du ham? Ja. Vi skriver det alle sammen nede. I kommentarboksen et eller andet. Hernede. Ja. I må have en fortsat god weekend. Ja, hej!